Ja, vi skal prøve at se lidt nærmere på lineære ligningssystemer og hvordan vi kan løse dem. Og først og fremmest så ligningssystemer, det kan dukke op mange forskellige steder. Det kan være fra fysikken, hvis man har flere ting, der går ind og påvirker hinanden. Det kan være penduler, der er koblet på en eller anden måde. Det kan være to biler, der kører sammen. Vi kan også se det fra elektronikken, hvor vi har nogle elektriske komponenter, der går ind og påvirker hinanden. Når vi skal undersøge eller beskrive, hvad der sker i sådan nogle kredsløb eller systemer, så vil vi altid ende ud med nogle ligningssystemer, der skal løses på en eller anden måde. Nogle gange er vi så heldige, at det er det, vi kalder lineære ligningssystemer. Det er vi det er ofte i elektronikken, specielt når vi kun regner med det, vi kalder passive komponenter, som en modstand og en kondensator og en spole. Så langt, så godt. Det gode ved lineære ligningssystemer, det er, at de er noget lettere at regne på. Og i praksis betyder det, at hvis man har et lineært ligningssystem, eller et ligningssystem, der ikke er lineært, så vil man ofte prøve at linearisere dem, og så derved prøve at løse det. Og så kan man få en bedre idé om, hvordan man skal håndtere det. Lad os lige prøve først at se nærmere på, jamen, hvad er et ligningssystem egentlig? Så jeg skal lige have skiftet herover til. Sådan der. Godt. Et ligningssystem, det er noget i stil med det her, hvor vi har to gange en ubekendt variabel, lad os bare kalde den for x1, plus tre gange en anden ubekendt variabel x2, der så bliver lige med en eller anden værdi, vi kender herover. Og det kan være, at vi har en ligning mere, der hedder 4x1 minus x2 er lige minus 1. Og det her, det er et eksempel på et lineært ligningssystem, fordi alle de ubekendte, lad mig lige se, om jeg kan få sat en streg under dem, det er de her størrelser, det er x1 og x2. Det eneste, vi gør ved dem, det er at gange dem med en eller anden konstant, det vil sige totallet her, eller tretallet herover, eller minus 1, der står her, med firtallet her. Og resultatet, det bliver til, det er bare nogle talværdier. Så længe vi har et ligningssystem, der ser ud på den her måde, så kalder vi det et lineært ligningssystem. Og det gør, at vi ret let kan sige noget om, hvornår vi har løsninger til det, og hvordan vi finder de her løsninger. Vi kan også lige prøve at tage et eksempel på en ikke-lineær ligning, bare for at gøre det lettere at skelne ad. Hvis vi nu har et eller andet, der siger x1 gange med x2 skal være lige med 3, og x1 plus x2 skal være lige med 4. Så kan vi se heroppe, der har vi noget, der ikke er lineært, fordi der har vi en ubekendt x1, som vi ganger med x2, og dermed så bliver det ikke lineært. Sådan der. Godt. Så langt, så godt. Så det er hvor sådan et ligningssystem, hvordan det kan se ud. Og jeg skal lige have skiftet til slide. Der. Og vi kan ende op med at have mange ligninger og mange ubekendte, og det ser så ud på den her måde, hvor vi har alle de ubekendte, vi får skrevet op her. Undskyld. Her med x1 og x2 og op til xn. Så vi har n ubekendte. Og for hver linje eller række, vi har her, der har vi så en ligning. Så vi har m ligninger og n ubekendte. Jeg kan lige skrive. Og det vi gerne vil gøre, når vi skal løse et lineært ligningssystem, det er først at skrive det på matrixform, hvor vi kan samle alt, hvad der har med koefficienterne at gøre. Det skriver vi op i en koefficientmatrice, vi kalder for A. Vi kan også kalde den alt muligt andet, men her kalder vi den for A. Så har vi en vektor med alle de ubekendte, vi kender x. Og så til sidst, der har vi en vektor B med alle de ting, som de enkelte ligninger var lig med.
Og hvordan det hæfter op på det forrige slide, det er vist herunder. Med hvor alle de forskellige koefficienter bliver skrevet ind i matricen her. Og det er, vi beholder den her struktur, og så fjerner vi egentlig bare alle plusserne. Plusserne bliver lavet om til mellemrum, hvis man kan sige det sådan. Og så fjerner vi alle de ubekendte. Og det der står tilbage, det er så koefficientmatricen. Så bagefter så tager vi en vektor med alle de ubekendte, altså x1, x2 til og med xn. Og skriver det i vores ukendte vektor x, som vi kan gange på af. Og ved at bruge reglerne for matrixmultiplikation, vi har set på for kort tid siden, så kan vi faktisk regne ud, hvad det her svarer til. Og går man igennem, så har vi, at det er den første værdi her gange med x1, den anden værdi til x2, og så frem til den sidste værdi, der bliver gange med xn. Altså præcis det, der var i den første ligning, vi havde fat i før. Og det skulle så være lige med vektoren b herover, som b1. Så det hænger faktisk sammen med den måde, vi har defineret matrixmultiplikation på. Muligvis også en af grundene til, at man har valgt at definere matrixmultiplikation på den måde. Godt. Og et eksempel på et ligningssystem som et ligningssystem, det har jeg givet her. Med 2 gange x1 plus 5 gange x2 skal være lige med 2. Og så har vi en ny ligning, der siger minus 4x1 plus 3x2 skal være lige med minus 30. Og vi kan også prøve at skrive det her på matrixform, hvor vi kan finde totallet herop. Det bliver flyttet herned. Femtallet, altså det, der bliver gang på x2, står her. Tretallet her, der også bliver gang på x2, det står nedenunder. Femtallet her, minus 4, ryger herned. Så har vi alle de ubekendte, x1 og x2. Så det var det, der stod. Altså man har sørget for at samle alt det her, så alle det, der har med den første ubekendte at gøre, det står først, og den anden ubekendte står til sidst. Og så kan vi få flyttet koefficienterne ned her. Og så til sidst, så har vi de her værdier, der står tilbage med 2 og minus 30, der bliver samlet herover. Og når vi så skal prøve at løse den her ligning, så vil man nogle gange vælge at skrive den på det, vi kalder udvidet matrixform. Hvor man egentlig tager hele koefficientmatricen, den vi kaldte A før, og så det, der var til overs, B-vektoren, og skrive den ved siden af hinanden. Og lad os prøve at gøre det her. Man adskiller de her to dele ved hjælp af sådan en lodret streg, hvor vi har alle vores koefficienter herovre, og så havde vi B-vektoren på den anden side. Godt. Så det er, hvordan man kan få taget et lineært ligningssystem og få skrevet den på matrixform og på udvidet matrixform. Det her, det er den udvidede matrixform. Og den form, vi havde hernede med a gange x lige med b, det er den normale matrixform for et lineært ligningssystem.